Da jeg i sin tid begyndte hos Mattel, arbejdede vi meget kortsigtet med vores kommunikationsstrategier. Vi arbejdede stort set kun med events og eksekveringer her og nu. Og et af mine klare mål fra starten af var, at vi skulle arbejde langt mere langsigtet med vores kommunikationsstrategier. Grunden var, at vi skulle have en langt større indflydelse på forretningsstrategien for at skabe en langt større værdi for vores stakeholders. Så i dag arbejder vi side om side med ledelsen, når vi udvikler vores kommunikationsstrategier for at sikre, at de supporterer den langsigtede forretningsstrategi. I dag er klare og tydelige budskaber fra den øverste ledelse afgørende. Klare budskaber fra ledelsen er motiverende, giver inspiration og sikrer en ensartet strategi i virksomheden. Vi har brugt meget tid internt på at coache og træne vores øverste ledelse i formidling af budskaber, der er klare og tydelige for medarbejderne. Nu turen så kommet til mellemlederne, for vi mener, at det er utrolig vigtigt, at budskaberne bliver formidlet ned igennem organisationen klart og tydeligt. Det ser jeg rent faktisk også som en af kommunikationsafdelingens vigtigste roller i fremtiden, at vi som kommunikationsfolk bruger vores indsigt og viden i at formidle budskaber klart og tydeligt til vores mellemledere, til vores medarbejdere i organisationen.